Jeg sidder her på Kvindemuseet i en gabende tom café. Der er faktisk ikke et øje på hele museet. Jeg går sådan lidt vildløst rundt i denne coronakrise. Det er en svær tid, ikke bare for Kvindemuseet, men for alle museer, for alle kulturinstitutioner, for alle dem, der lever af, at mennesker de samler sig. Men jeg sidder også og tænker på, at sådan en krise her gør også, at jeg kommer til at tænke på, hvad det egentlig er, museer kan. Hvad er det, der gør, at museer igennem de seneste mange år har haft et stigende besøgstal? Det er virkelig tid nu til at reflektere over, hvorfor har det været sådan? Og jeg tror, at udover at vi museer er blevet bedre og bedre til at lave rigtig gode oplevelser for vores gæster, så tror jeg også, det skyldes, at vi lever i en kompleks tid, en mere og mere kompleks tid i forandring, ikke mindst lige nu. Og der tror jeg, at museer virkelig tjener som sådan nogle, ja, hvad kan man sige, det er sådan et slags fælles erkendelsesmateriale. Det er vores fælles kulturarv, vi søger tilbage til for at finde fælles identitet. På en eller anden måde, så ser jeg museer som vores fælles hjem. Jeg plejer at sige, at Kvindemuseet, vi er et sted, som er en platform for kønnenes kulturhistorie. Vi er et sted, der arbejder on location. Vi arbejder også off location med vores pop-up og foredrag osv. Men vi arbejder i den grad også online. Og lige nu, her hvor vi står, der bliver det online rigtig, rigtig vigtigt. Og det bliver vigtigt, at vi ser os selv som public service institutioner. Og det bliver vigtigt, at vi kan formidle alt det, vi plejer at gøre i huset på andre måder. Og det vil vi gøre, og det ved jeg rigtig mange gør. Men jeg kommer ikke udenom, at jeg er så ked af det. Jeg savner alle vores gæster, jeg savner mine kollegaer, jeg savner duften af museer. Ikke bare mit eget, jeg savner Aros, jeg savner Naturhistorisk Museum, Science Museerne osv. Jeg glæder mig så meget, til vi kan åbne igen, og jeg glæder mig til at se jer alle sammen. Pas på jer selv. Hej fra Kvindemuseet.